Det her, det er vores præsentation af elteknikfaget. Så ja, hvem er vi? Ja, jeg hedder Mads Christiansen. Jeg er 19 år. Jeg går på teknologi- og designlinjen, og så bor jeg i Langeskov, 5550. Og jeg hedder Mathias Hansen, og jeg er 18 år, og ligesom Mads, så går jeg også på teknologi og design. Jeg bor i Odense Anø. Yes, og det er Niklas Albæk Hansen. Jeg er 19 år. Jeg går på teknologi og design ligesom de andre, og jeg kommer fra Faaborg af. Ja, Hvorfor og valgte til at vi el? starte med, så vil vi gerne lige fortælle, hvorfor vi valgte el. Ja, Jamen altså, jeg kan starte. Jeg har altid haft en eller anden form for interesse for el og elektroniske produkter, og jeg har også leget lidt med det i min fritid, før at jeg valgte faget. Og så da jeg så, at det blev tilbudt her på OTG, så tænkte jeg, at det blev jeg simpelthen nødt til at have. Det var min første prioritet i valgfags, eller teknikfag hedder det. ja, Ja, for mig, der valgte jeg det, fordi at jeg tænkte, jeg kunne godt lide at kunne have mange ting på én gang. Og jeg tænkte, at el ville nok være den sværeste at kunne lære selv, uden at have noget undervisning, hvor de andre måske er lidt nemmere at lære ved at kigge på YouTube-videoer eller få hjælp fra andre. Men el er nok den sværeste, fordi det er meget, meget teknisk i forhold til, og det er meget, meget, altså det er meget teori, og det er meget, man skal lære. Og det er meget godt at have noget hjælp til de ting, man skal lære i forhold til de andre fag. ja, jeg stod lidt lost, da jeg skulle til at vælge teknikfag. Jeg var fuldstændig i tvivl om, hvad jeg skulle have. Og så kom vi ind til de der fremlæggelser, hvor 3.G'erne de stod og forklarede lidt om, hvad de forskellige ting var. Så da de begyndte at forklare om, okay, man sidder og arbejder på sådan nogle små breadboards, og det handler lidt om at sætte ting sammen, ligesom et puslespil af en art, for at få det til at virke, og du skal bygge en racerbil, og alt muligt. Der blev jeg lidt solgt på det, og det var faktisk derfor, jeg valgte det. Så det er det, vi vil prøve på at sælge til jer i dag. Så hvad er el for et fag? Jamen altså el, det er jo et af de teknikfag, man har i 3.G, som tæller for et A-fag, og derfor så er der rigtig mange timer i 3.G, som man bruger på det her fag. Det består af omtrent 50% programmering og 50% analog og digital teknik, altså det vi sådan kender som de her printplader og breadboards. I el, der har vi generelt meget stort fokus på projektarbejde, eller det vil sige, at stort set alt det vi laver, det er projektarbejde. Og måden man lærer på i el, er ligesom ved at lave nogle projekter og løse de problemer, der kommer med den problemstilling, som man får givet. Det skal lige siges, at tålmodighed det er meget vigtigt i el. Man skal kunne holde ud og stirre ned på en printplade i 4 timer, uden at vide, hvad der er galt, hvor så man opdager, at det er fordi, du har glemt at tilslutte ground, eller sådan et eller andet åndssvagt fis. Så det kan godt være frustrerende en gang imellem, men det er også det, der gør det så tilfredsstillende, når det endelig virker. Og altså, el det er virkelig det bedste teknikfag, man kan vælge. Det er sjovt og udfordrende, og det er for alle niveauer. Yes, Så så har har vi vi også, nogle projekter i el jo. ja, vi har en del projekter i el. Det første, som man sådan kommer til at lave, som er et rigtigt projekt, det er et vækkeur, som er med i programmeringsdelen af el. Øh, man programmerer i et sprog, der hedder Assembly, det var nyt for os fra designlinjen i hvert fald, og jeg tænker, det er for mange af jer også. Det er sådan lidt et lavpraktisk sprog, og der er mange ting, man skal lære i starten. Det kan godt være lidt overvældende, men når man ligesom finder sit fodfæste i det her sprog, så er det faktisk meget overskueligt. Så det projektet gik ud på, det var, at vi skulle lave et program, som kunne aktivere et LCD-display og vise tiden på det. Og derudover så skulle det være en alarmfunktion. Og som vi kan se på billedet herude til venstre, så det er ligesom et flowchart af det, som programmet gør. Og det billede til højre, det er et udsnit fra selve programmet. Så ja, det var vores vækkeursprojekt, og det kom vi godt i mål med. På trods af, at vi som designelever aldrig nogensinde har haft erfaring med programmering. Eller mikrocontroller for den sags skyld.
Ja, så kommer vi til chokoladevarmer, som var både vores afslutning på vores analog projekt, hvor vi blev introduceret til analog, hvad det var for noget. Og altså helt grundmæssigt så handlede det bare om, at vi havde sådan en varmeledende ting, der skulle have noget strøm. Og det skulle også bare strøm, at den kom op på 52 grader, og så ned på 28 grader, og så skulle den blive på 33 grader. Fordi det var sådan, det var bedst at varme chokolade. Men den kom helt op, og så ned i bunden, og så bare holdt den på det samme. Så hvis den gik under 33, så skruede lidt mere for varmen, og hvis den gik over 33, så skulle vi lidt længere ned for varmen. Og det var et rigtig sjovt projekt. Vi lærte meget om analog el, hvordan man sætter tingene sammen, og alle de forskellige dele osv. Og som man kan se nede i højre hjørne, så skal vi også tegne, hvordan de forskellige komponenter fungerer med hinanden, og hvordan det skal ende med at gå igennem hinanden, og connections osv. Og til sidst så er det så med, at hvis man fik det til at virke, man så kunne lave noget rigtig chokolade. Altså man kunne bruge rigtig chokolade til at varme op, og så dyppe nogle skumfiduser i osv. Ja, og så er der vores nuværende projekt, racerbilprojektet, som er ligesom en overbygning på både programmerings, men også analog og digital teknik. Vores opgave, som blev stillet, det var, at vi skal bygge en racerbil, som kan starte på lys og køre 3 baner. Og derfra så er der en masse veje, man kan gå. Nogle fokuserer på at lave den hurtigste bil som muligt, og andre fokuserer på at lave den fedeste bil som muligt. Og det er ligesom noget af det, som er lidt fedt ved el, det er, at man kan gå i så mange forskellige retninger med sit projekt, og stadig gøre det rigtig, rigtig godt. Der er ikke nogen, hvad kan man sige, opgaveformulering, som du får stillet, eller en præcis beskrivelse af, hvad dit produkt skal være. Så det er ligesom kun din kreativitet, der sætter grænser. Vi blev også introduceret for nogle nye teknikker i det her. Ikke nok med, at vi skal bygge det på et breadboard, så skal vi også lære, hvordan man laver printplader, som vi også har mulighed for i el. Og det er det, vi ser på det billede, som er længst nede til højre. Det er en printplade, som vi selv har designet, og derefter har vi fået den produceret i vores printplademaskine. Så det er altså også nogle af de muligheder, vi har i el. Så har vi derefter lavet komponenter på, og det skal så placeres i racerbilen. Og det er rigtig fedt, at vi har den her mulighed for at lave printplader, fordi at vi kan lave kredsløbene meget små og passe det ind i en racerbil. Og de kan faktisk blive endnu mindre end det, som vi har lavet nu. Så ja, vi er ikke helt færdige med projektet, og vi venter stadig på at komme ud og køre på grund af det her corona. Men indtil videre ser det rigtig godt ud, og vi glæder os til at fortsætte med det. Yes. Ja. Så arbejdsformen i el, så kan vi lige hoppe et slide videre frem. Jeg synes, at det er lidt frit arbejde på en måde. Der er en hel del gruppearbejde, hvis det er det, man lyster. Alle de her projekter og sådan noget, ud over chokoladevarmer, den har vi faktisk lavet i grupper, så vi har faktisk næsten været i grupper igennem hele vores elforløb indtil videre. Og så er det lidt på en måde sådan en stationsarbejde, fordi du har din egen lille station, hvor du laver dit eget, og så har alle andre deres egne stationer, hvor de også laver deres. Og så har jeg kaldt AFI, som står for ansvar for egen læring, fordi du kan selv helt bestemme, hvor meget du vil lave på de forskellige, hvad kan man sige, de forskellige timer, du har. Der er bare et minimumskrav, som du skal nå for at have, hvad det hedder, opfyldt opgaven. Ja, så videre igen. Så er der afleveringerne. Det er typisk sådan nogle projektafleveringer, som når vi nu har lavet vores ure, eller vores chokoladevarmer, eller vores racerbil, så kommer der typisk sådan en opgave til sidst, hvor vi skal formulere, hvordan vi har lavet det, og så skal vi vise, hvordan vi har nået til de forskellige ting ved hjælp af KiCad og så videre. Og så er der også nogle gange nogle små opgaver, for eksempel i starten, hvor vi lærte assembly og sådan noget, så skulle vi skrive sådan en lille kode, og så skulle vi så bare aflevere den. Så det er ikke fordi, der er vanvittigt mange lektier i el overhovedet. Det er mere praktisk arbejde end teoretisk arbejde, vil jeg mene. Ja. Så er der eksamensformaten. Så vi lige hopper videre igen en enkelt gang. Der er meget frie tøjler i eksamen, fordi du får helt selv lov til at bestemme, hvad det er, du gerne vil arbejde med, fordi det er et helt selvvalgt produkt. Det er sådan et lille mix af digital og analog teknologi, du skal have med.
og så fik vi at vide, at det faktisk er eleven, der skal lære lærerne om det, vi har lavet, fordi de har jo faktisk ikke nogen forstand på, hvordan det er, vi har lavet vores produkt. Så det er vores job til prøven at give dem et indblik i, hvordan hele vores produkt her, eller design, det kommer til at hænge sammen i slut. Yes. Så er der metoder, jamen som Mads sagde, så er det for det meste gruppearbejde, og så er der også nogle få gange i de projekter, vi har haft kørende, hvor vi har kørt enkeltvis. Men for det meste, når man kører enkeltvis, så er det også sådan, at man faktisk sidder stadig i gruppen og arbejder sammen, altså at man spørger om spørgsmål til den ene side og til den anden side, og man får svar, altså så man kører det selv på sin egen computer, eller man har sit eget dreadboard, men alligevel så får man hjælp fra de andre, man er sådan cirka på samme niveau. Så er der meget tavleundervisning, altså vores lærer for det meste viser de ting, man skal gøre i løbet af dagen. Og så, altså han for eksempel hvis du har et dreadboard, så viser han ikke, hvordan man laver ting i et dreadboard præcis. Det skal vi selv finde ud af, men han viser, han tegner på tavlen, hvordan det skal, altså vi skal sætte delene sammen og så videre. Så vi skal stadig selv finde ud af tingene, men han hjælper os på vejen over på med. Ja, og det er det, der gør, at altså, i stedet for at vi bare skal starte forfra hver gang, så har vi på en måde vores eget elsprog kørende på tavlen og igennem undervisningen, som altså er tegnet på tavlen og vise, hvad man mener og så videre. Ja. Og så i forhold til redskaber, så har vi nogle apps, eller nogle ting, vi har downloadet. Det er KiCad, og så er der MPLab og Picoscope. KiCad, det er dem, vi bruger til at lave de forskellige tegninger, som der står her oppe i højre hjørne. Og MPLab, det er der, vi programmerer. Og Picoscope, dem bruger vi til at måle ting på det, vi har lavet. Og så er der nogle forskellige, altså så er der også fysik, vi har nogle redskaber, vi har jo maskiner til at lave de der plantplader, de står helt nede i højre hjørne hernede. Og så har vi også nogle borer, altså et filbor faktisk til at bore i de plader vi har, sådan så vi kan få ledninger igennem og så videre. Og så har vi en loddekolbe til at lade de forskellige komponenter og dele på vores printplader. Og så har vi et dreadboard, der er det helt enkelt, man bruger allerførst, når man skal teste noget, og bagefter kan man så bruge printplademaskinen til at lave en printplade til det, man har lavet. Ja. Jeg har faktisk et lille spørgsmål til Mathis. Ja. Du snakker om de der mikrochips, vi laver, eller hvad printpladerne, vores printplader. Ja. Der er jo en god mængde kobber på. Kan du forklare lidt i processen af, hvordan man får det overskydende kobber væk fra printpladen? Det er rigtigt. Så det er faktisk det er super fedt, at vi har mulighed for at gøre det her i el. Når vi laver printpladerne, så gennemgår vi en proces, der hedder etching, hvor vi med en kombination af noget specielt printplade materiale, noget kobber med en film på, som vi eksponerer for UV-lys, og så en række bade af henholdsvis base og syre, så kan vi simpelthen eksponere den her printplade for UV-lys. Og på den måde, så kan vi ligesom få den til at tegne, hvor vores baner skal løbe henne. Så putter vi det i et basebad, og derefter et syrebad, og så et basebad igen, og så får vi ligesom etchet det her kobber væk. Vi kan faktisk se maskinen, som vi bruger til det, på det slide, som de er på nu. Lige præcis. Ja. Jeg har et spørgsmål til Niklas. Ja. Hvordan er sammenholdet i el-timerne? Jamen altså, mener du i forhold til gruppen, eller mener du bare hele klassen? Jeg mener sådan, hvordan er folk gode til at hjælpe hinanden? Og... Ja, det er de. Altså vi har jo fundet ud af, i hvert fald efterhånden i vores klasse, at vores lærer kan ikke være overalt. Der er mange, der har spørgsmål til ens projekt, fordi at der er mange gange, hvor man står lidt og er lidt lost, eller man ikke forstår noget, og der er nogle gange, hvor man bare er nødt til at have hjælp af ens lærer. Men for det meste, så er der jo nogen på ens hold, der er noget længere end en selv, eller kan svare på det, som man ikke selv kan finde ud af, hvad der er galt. Så ja, sammenholdet, altså det kan godt være, at det er forskellige klasser, der er sat sammen, men alligevel så snakker man sammen for at finde en løsning på ens problemer. Mm. Ja. Jeg har et spørgsmål mere til, det er bare ude i rummet. Behøver man, nu ved jeg jo, I er designelever, behøver man noget forgangsviden for at kunne klare sig godt i el, eller? På ingen måde. Vi starter faktisk rigtig meget sådan fra bunden af basis til det første gang, til den første el-team for eksempel. Så lærer vi alle basics, okay, vi starter med
med et breadboard her, og så lærer vi, okay, du skal putte alle de røde ledninger ned i plus, så du har et breadboard med strøm i, og alle de sorte ledninger ned i ground hele vejen hen, så du har så ground i hele bordet. Altså vi starter rigtig meget basisk, og så har vi så bare arbejdet os op til der, hvor vi er nu. Og der er vi kommet rimelig langt i forhold til, hvor vi var for bare et halvt år siden. Ja. Så vi gik fra ikke at have nogen kendskab til programmering, og meget let kendskab til analog og digital teknologi, til at vi kan bygge nogle rent faktisk rimelig komplicerede kredsløb med logik og alt muligt fis og ballade. Og det er rigtig fedt at se, at man ligesom sådan kan se, hvordan man udvikler sig. Ja, altså man kan også sige, der er jo forskel på at gøre, hvad læreren siger, altså bare at løse en opgave, eller også forskel på, at man selv kan finde på noget, altså man selv kan lave en ting ud af det, man har lært, i stedet for bare at gøre en opgave, som er med også kreativ på en måde i ens el-værksted. Det er faktisk lidt interessant, det du siger der, for det er faktisk en af de ting, jeg rigtig godt kan lide ved el. Det er det der med, at du ikke bare får smækket en opgave i hovedet, der hedder læs den her tekst og svar på de her spørgsmål. Det er mere sådan, okay, du får et problem, og så skal du bare finde din egen måde at løse det her problem på. Der er ikke noget rigtigt eller forkert svar, sådan rigtigt på at finde frem til løsning af problemet. Afsluttende spørgsmål ud i rummet. Hvordan er niveauet i el? Det er meget blandet, fordi der er jo selvfølgelig nogle, for eksempel nogle af programmeringsklasserne, de har jo selvfølgelig den her head start, de kender nok til det meste af det i forvejen. Så de er nok altid lige et step højere end os fra for eksempel teknologi og design her. Men alt i alt, så synes jeg, man kommer rigtig hurtigt med og begynder at forstå tingene meget, meget hurtigere, end man lige selv regner med. Ja, og så havner man i sidste ende op på samme niveau til sidst, tænker jeg. Ja, det synes jeg faktisk også. Altså jeg vil sige, at altså for det meste, så er det svært at vide, hvem der er højere niveau end andre. Og også fordi, at hvis der er nogen, der har svært ved noget, så er det på det meste ikke fordi, at de ikke forstår det, men så er det mere bare fordi, der er en eller anden dum ting, ligesom Mathis sagde, som man ikke selv kan, altså som det bare der med, man måske har kommet til at se lidt til ground til eller sådan noget. Så det er ikke fordi, at man ikke er klogere end andre, eller man ikke følger så meget med, men det er mere bare fordi, man mangler lige den ene dumme ting, som man ikke har lagt mærke til. Så. Ja,